Mit navn er Kasper. Jeg vil gerne vise jer 2 Lego ting, jeg har bygget. Den første ting er en Lego pistol. Man skal således bruge den her. Yep. Og sådan en her. Og sådan en her. Og så starter jeg lige med at gøre sådan. Så har jeg det her. Og så sætter jeg den her på. Så har jeg en Lego pistol. Pion. Og så, ja. Den næste ting er en kaffemaskine. Der skal jeg bruge den her. Og den her. Og dem her 2. Og så selvfølgelig også kaffen. Det første vi gør, det er at tage den her, ikke? Og så sætte den her ovenpå. Nu skal den lige sidde fast. Sådan der. Og så tager jeg den lille her og sætter ovenpå. Og så har jeg det der. Og så tager jeg den her. Så sidder den først. Og så tager jeg selvfølgelig også kaffekanden. Og sætter den på. Nu skal den jo lige på. Sådan der. Det var det, jeg havde at vise for nu. Men byg det endelig.